Hej og velkommen til den her video. Hvis I ikke kan se mit hoved, er det bare fordi, det er sådan en fejl. Ja, selvfølgelig er det. Og jeg har Benjamin med mig. Ja, ny her. Fuck, han er grim. Ej, Lav. Prøv at se, Lav. Han er bare den grimmeste. Prøv at se ham. Prøv at se ham. Ja. Bare skriv ned i kommentaren. Ja. Hvad for en, der er pænest? Ja, kom. Nu skal, ske. Nu skal der ske noget. Den der. Vi tager lige sådan nogle skarpe. Nu kan I se det. Dun, dun, dun.